Nej, jeg er klar nu. Det er jeg også. Den her vej. 1, 2, 3, nu. Jeg er ikke stiv nok til det her. Fucking telefon tog op til. Fuck, jeg kan ikke finde dig. Au. Au for helvede. Op og trill igen. Skal være hele vejen ned. Hold din fucking kæft, jeg bløder overalt. Hvor er du henne? I busken. Der var han. Jeg har så mange fucking dyr i håret lige nu. Ej, jeg gider ikke. Det er ikke dyrt, det er bare sådan noget. Sådan en ryg. Kevin. Ej. Hvad er det der? Oh my god. Vi kunne lade lige en skylde der. Og det Fuck, er man. helt gråt, ligesom dit bræk. Nej, det er mere lys. Kom. Vi kan tage dine ting af, og så kommer vi Ja, der. prøv at tænke, det er din skyld. Du tror, han... gjort det for mig. Ja, men